alle sammen, og velkommen til en episode med mig, Jagtis. Luk lige døren. Og lås den. Lås. I dag skal vi spise lidt chili. Se. Jeg skal spise den her. Og resten skal bare spise den her uden kærner. Vi begynder nu. Fuck, det er stærkt. Og vi har ikke nogen af de der spanske og bratwurst i. De smager faktisk godt nok, det her ude på. Nej, det er ikke særlig stærkt. Det er nok fordi... Det er nok fordi, at han ikke fik kerner i. Ja, jeg har. Det går stærkt. Ikke mere. Og vi drikker vand. Det var det for denne episode. Vi ses. Sidste.